For andet år arrangeres der DM i Skills, og det er naturligvis 2012. Det er 27 håndværksfag, hvor det er unge mennesker, har deltaget i nogle lokale konkurrencer, og så de bedste, de deltager så i DM Skills. Og der er fra 3 til 10 unge mennesker inden for hvert fag, der dyster om at blive Danmarks mester inden for deres fag. Og så er der 8 demonstrationsfag. Det er inden, fordi der kun er en eller to lærlinge, som det ikke er noget så stort. Eller også er det bare for lige at prøve at være med hertil. Det må siges at være en publikumssucces. Den anden dag, der var der lige så mange mennesker, som der var alle 3 dage sidste år. Så det er jo vildt imponerende. Det er spændende at se, hvor mange mennesker, der har været her alle dage. Man regner med, at der kommer lidt over 20.000. Vildt imponerende. Og det er skoler fra hele landet, der er kommet for at se og blive klogere, og fagforeningerne af Hostlund fortæller lidt om arbejdsforhold, og så er der en miljøbar, og ja, men der har været rigtig mange, mange aktiviteter her. Vi skal besøge alle 27 håndværksfag, og vi skal besøge alle 8 demonstrationsfag, og det kommer her på kanalen over en længere periode. I kan også gå ind på vores hjemmeside, som hedder Fremtidens Guld, og så trykke på linket, der hedder YouTube, og så kan I se de forskellige fag på YouTube. Carsten, det at være tækkemand, er det ikke meget nemt? Nemt? Jo, til hverdag er det nemt, men det skal jo lidt tage sig lidt sammen her, ikke? Ja. Sidste år var det demonstrationsfag, i år er det et konkurrencefag. Hvor går man i skole og lærer at blive tækkemand? Det gør man på Den Jyske Håndværkerskole over i Hadsten. Er det det eneste sted i Danmark? Det er det. Hvorfor har du valgt at blive tækkemand? Ja, jeg tænker godt kunne synes, at stråtag er flot, så har jeg altid drømt om mig selv. På et hus med stråtag, så tænker jeg, så må jeg lære det. Så... Hvad går jeres opgave ud på her? Ja, det er at lægge tag på, og prøve at holde formerne på den, og det. Og så er det ikke bare lige at lægge nogle strå op, og så... Jo, det kan man godt sige. Groft sagt er det jo. Altså, det er jo bare at tænke sig om hele tiden, ikke? Når man skal... Hvad så, når der er nogen fra Sjælland, der vil i lære som tækkemand? Er det så muligt at bo på skolen? Ja, der er skolehjem derovre. Ja. Jeg kommer selv fra Lolland, så vi kørte derovre og så boede på skolehjem i de der 2x6 uger, vi er på skole. På det. Har du mulighed for at få arbejde, når du er færdig? Ja. Ja. Det er som om, at for år tilbage, der var der ikke så mange tækkemænd, men nu er der kommet rigtig mange, fordi folk synes, det ser rigtig godt ud med et stråtag. Ja, det er begyndt at blive lidt moderne igen. Ja. Det kan man godt mærke. Der er mange, der gerne vil have det på nyere huse, moderne stråtag, og det kan man også sagtens. Men forsikringerne og brandforsikringerne er rasende dyre. Kan man gøre noget, så det er mere eller mindre brandhæmmende? Ja, det kan du. Du kan godt lave brandsikring på det. Ja. Og så, jeg ved ikke, nu har jeg ikke undersøgt, nu ved jeg ikke så meget om det, jeg har ikke selv stråtag endnu, så... Men der er nogen, der siger, at det kan komme ind ned på almindelige priser. Okay. Hvad består jeres uddannelse af? Det består jo af, at man er ude hos mesteren, og så kommer man ud på en masse opgaver og lærer de forskellige kringhjørner, sådan, hvor man skal rundt skrådrand og valme og det hele. Hvad er det værste og sværeste at lave? Er det skrådrander, eller er det små dekorationer, der er på tagene? Det er... Skotterne er da ikke så svære, men det er nu på den her opgave, når man skal rundt. Det er jo ikke normalt, at man tækker lige opad og udad og sådan noget af det. Der skal man lige vende sig til. Men I to friske gutter fra skolen, som dyster mod hinanden? Ja, der er en til. Vi er 3. Nå, okay, jeg giver mig tilbage. Ja. Så I er 3 om det? Vi er 3 op, ja. Så en tredje plads for mig der. Tim, I er ufattelig aktive. Og I har her på DM's i Skills, der har I 14 fag, der er repræsenteret. Det er jo imponerende. Mm. Ja, vi er jo en stor fagforening, som har rigtig mange medlemmer inden for forskellige områder. Og vi synes også selv, at det er rigtig spændende at følge med i, hvor gode de endelig er. Og de unge mennesker, de melder sig ind i 3F eller andre fagforeninger, deres respektive fagforening, fordi de godt vil have den tryghed, og så fordi det er billigt. Ja, altså grunden til, at vi melder folk ind, er jo både for, at de har et sted, hvor de kan komme og få hjælp, hvis de har spørgsmål omkring deres lønseddel eller omkring deres arbejde. Men det er også fordi, at vi ved,
at jo flere medlemmer, der er medlem af 3F, også unge, jo stærkere står vi, når det er, vi skal ud og forhandle løn, mindsteløn og bedre arbejdsforhold for dem. Men I har jo også et godt forhold til arbejdsgiverne, fordi arbejdsgiverne ringer til jer og får råd til, hvad skal vi give, og hvordan skal kontrakten være med lærling osv. Lige præcis. Og det er rigtig vigtigt, at vi som fagforening ikke altid er uvenner med arbejdsgiverne, men også kan finde ud af at have et godt samarbejde. Og netop det her med, at vi som fagforening har så mange afdelinger, gør, at vi kender områderne og faktisk tit kan hjælpe både med at finde arbejde, men også nogle gange at finde lærepladser. Fordi vi ved, hvor der er nogle virksomheder, der faktisk måske godt kunne bruge en lærling. Vil det sige, at I har kontakt med arbejdsgiverne, så hvis I har en eller anden ung mand, som er blevet arbejdsløs, eller som i går leder efter et job, så kan I ringe ud til mester og så sige, kan du bruge Andreas? Nemlig. Og det er nemlig sådan, at det er fordelen ved, at vi er ude, at vi har omkring 70 afdelinger, som kender lokalområdet og netop kender den og den virksomhed. Og derfor kan sige, Andreas, han er ung og frisk. Var det ikke noget at tage ham som lærling? Og så repræsenterer I jo rigtig mange fag, så det er jo lige meget. Okay, hvis der er unge mennesker, der er ordblinde, så findes der rygsække til at hjælpe dem. Men det er jo lige meget, hvad niveau de er på. Det kan være nogen, der har været skoletræt i hele deres skoleperiode. Ja. Altså det er jo sådan, så rigtig mange unge, som tager en erhvervsuddannelse, jo på en eller anden måde elsker det at bruge hænderne mere end at læse og skrive. Og når det er, man tager en erhvervsuddannelse i dag, så kræver det jo ikke bare noget, man gør. Altså det kræver sin mand og kvinde at tage en erhvervsuddannelse. Vi skal være verdens bedste til det, vi laver. Og derfor vil vi som fagforening hjælpe til, både med at give de redskaber, der skal til, men også tilbyde kurser og andet i ungdomsregi, som hjælper på vej. Men det er jo ikke bare folk, der har en erhvervsuddannelse, som har stået 4 år i lære, men det er også alle mulige andre fag, der I optager. Ja, vi har jo mange ufaglærte, altså folk, som er ude på fabrikker og virksomheder, som hver dag gør en stor indsats for at holde Danmark i gang, og for dem er der også tilbud at hente. Vi gør meget ud af at vejlede og være med til at fortælle, hvornår er det måske en god idé at tage noget uddannelse, noget efteruddannelse, for at man er sikker på at have et job i morgen også. Det koster 1 krone om dagen at være medlem i fagforeningen, og det er jo så billigt i februar måned, men man kan ikke få ret meget for 1 krone om dagen. Det er rigtigt. Man kan ikke engang få 1 krone slik mere, tror jeg. Men grunden til, at vi vil gøre det billigt for lærlinge at være medlem, det er, at de jo heller ikke får særlig meget i lærlingeløn. Og derfor er det så også det er i socialet? Ja, det er vi i hvert fald. Vi vil have alle med. Det skal ikke være sådan, at nogen kan sige, at det er for dyrt at være medlem af 3F Ungdom. Det skal være sådan, at man kan sige, at 1 krone om dagen, det har jeg råd til for at være medlem i en fagforening. Og mange unge mennesker, de er jo også aktive i fagforeningen, hvor det er, de møder andre fag og andre unge mennesker. Nemlig. Og det er det, der er så fedt, at vi har en god fagforening, som tiltrækker unge, som faktisk også vil være med til at gøre en indsats for at være en god fagforening. For eksempel her på DM Skills, der har vi nogle frivillige med, som er her frivilligt, og de brænder for det her med at fortælle, hvad 3F kan gøre, hvad 3F er. Og det skal være sådan, så alle, der har lyst til at sige, jeg vil også gøre en forskel, at de kan komme, og der er plads til alle. Hvad med A-kasse? Fordi der kan man jo godt, selvom man er lærling, kan jo miste jo godt gå konkurs, og så man lige pludselig bliver arbejdsløs. Ja, det er sådan, så når man er i lære, og man er medlem af en krone om dagen, af 3F, og betaler den her 1 krone om dagen, så er man faktisk automatisk med i vores arbejdsløses kasse. Så det vil sige, hvis mester går konkurs, eller man bliver arbejdsløs den dag, man er udlært, så får man dagpenge fra første dag, man er arbejdsløs. Hvad fordele er der ellers ved at være medlem, udover at I har jeres fantastisk gode blad? Jamen, der er mange fordele. Det, som er værd at fremhæve, det er, at man jo altid har nogen i ryggen. Nogen, som ved alt det her med løn, arbejdsforhold. Hvornår går mester over grænsen, og hvornår er alt i orden. Og så har vi også nogle ungdomskurser, vi har nogle aktiviteter, hvor man kan komme og deltage i weekenden, og på den måde blive klog på en masse ting.
Vi har noget, der hedder, er du ny på arbejdspladsen? Det vil sige, hvis man lige starter i lære, så på den her weekend, der bliver man klædt på med alt, hvad det er at vide, hvad at vide om regler, om løn, om overenskomst. Alt det her, som gør, at man er meget mere sikker i, hvordan det er at være på arbejdspladsen. Jeg har hørt om nogle firmaer, der ringer til jer, når de skal ansætte medarbejdere, og hvis det er, at de skal skilles af med en medarbejder, så ringer de også, så tingene både bliver ordnet fra start og til slut. Nemlig. Det er jo sådan, så det kan godt være komplekst det her med at have et arbejde, og hvorfor nogle regler gælder, hvornår gælder overenskomsten, hvorfor nogle ting skal vi rette os efter. Og derfor bruger vores medlemmer selvfølgelig i de tilfælde, men arbejdsgiveren gør også, og det er jo det er vi jo glade for, at arbejdsgiveren faktisk ringer til os, fordi det må jo være, fordi de ved, at vi har styr på det. Jesper, sidste år, der var det første år, DM i Skills var her i Odense på en retscenter. Men før den tid, der har I beskæftiget også med håndværk. Jamen før den tid, der var det sådan, at der kørte mesterskaber for de enkelte fag og brancher. Men der tiltrækker man bare ikke nok af folkeskoleelever, man tiltrækker ikke nok UU-vejledere. Det gør man kun ved at samle alle fagene, og jo flere fag man får samlet, og jo flere brancher man får samlet, jo større sandsynlighed er der for at få vagt interessen hos folkeskoleelever og hos politikere og hos UU-vejledere. Og det er det, der er formålet med Skills? Formålet med Skills er for det første at skabe de der forbindelser mellem erhvervsskoler og folkeskoler, UU-centre, samtidig med at det også viser det ypperste af det ypperste faget. Men det, en ting, der også er ved, det er selvfølgelig også at udvikle fagene og hele tiden blive dygtigere og dygtigere til det man nu er i faget. Og udvikle lærerne, underviserne på de skoler, der er. Og nu har du gået rundt her på det tredje dag i dag, sidste dag. Hvad er dit indtryk af niveauet? Jamen, når jeg går rundt og kigger, så må jeg sige, at det er et højt niveau, der er. Og det gælder for dem, der er her, men det gælder også for mange af de elever, der er ude på erhvervsskolerne. Vi får bare aldrig vist det rigtigt frem og kommer frem i medierne med det. Det gør vi her. Der er vi for en gang skyld kommet godt frem i medierne med de her dygtige elever, vi har her. Og det er med til at forbedre image for erhvervsuddannelserne. Og der har været en god opbakning fra medierne her i år i hvert fald, hvor det er, der er skrevet og der har været TV på. Ja, der har været rigtig god opbakning. Der er både DR4, der har været TV2, der har været lokal TV, der har været politikere, har fire forskellige politikere har været her indtil nu og fået rundture. Så der har været meget medier på, og mange aviser har det været, både lokalt og landsdækkende medier. Og undervisningsministeren, som har hedder en hel masse flere ord, hun var meget vildt begejstret. Hun var også en rundtur. Jamen, undervisningsministeren var meget begejstret, og jeg må sige, hun gik meget op i det, der var, og fulgte med det, og var også villig til, når fagene prøvede at sige, jamen, kunne du godt tænke dig at prøve det her? Så hun ind og prøvede det. Så blev frakken lagt, og så fik hun prøvet det, om det var så at male, eller slå søm i, eller følge med i, hvad der sker ved slagterne. Først og fremmest på vegne af Aarhus Kommune sige tak, fordi vi får lejlighed til at overtage værtskabet for Danmarksmesterskaberne i Skills næste år i 2013. Fordi der ikke kender Aarhus, vil jeg gerne sige, at Aarhus er landets næststørste by. 315.000 indbyggere. Vi er den kommune, der har mest vækst. Flest tilgang af nye arbejdspladser, og ikke mindst for jer, der nu er inden for byggeriet, har vi en byggepotentiale og et anlægsarbejde i gang, som siger spar 2 til alt, så I kan glæde jer til at komme til Aarhus næste år. Men jeg er også klar over, efter at have været hernede i et par dage, at der bliver noget at leve op til. Jeg synes, det har været et imponerende arrangement, der er blevet stablet på benene her i Odense Kongresscenter. Et utroligt flot arrangement. Og ikke mindst, når jeg går rundt herude i hallerne, er jeg imponeret over, også som Jesper sagde det, de mange dygtige unge, vi her har set. Jeg kan ikke lade være med, når jeg har gået rundt og set på jer, og den koncentration, der har lyst ud af jer, men også stolthed over jeres fag, og tænke tilbage, da jeg selv lavede svendestykke som maskinarbejder,
i næsten forrige århundrede, det er i hvert fald mange år siden, hvor dybt optaget man var af at præstere det bedste, og det er det, jeg har oplevet, I har gjort her i dag. I er rigtig gode ambassadører for de unge, som vi gerne vil have, går ind og tager en erhvervsuddannelse. I er simpelthen den bedste reklame for de unge mennesker fra grundskolerne, vi gerne skulle have til at opleve, hvad er det at tage en erhvervsuddannelse. Og derfor også glad for, at der i Danmarksmesterskaberne i Skills er indbygget, at eleverne fra folkeskolerne, fra grundskolerne, gæster Danmarksmesterskaberne, deltager i konkurrencerne, har deres egen konkurrencer, går her igennem og får mulighed med egne øjne at opleve, hvad det er at tage en erhvervsuddannelse. Og ikke mindst også, hvilke muligheder det giver på fremtiden for den enkelte. Og det er set med mine øjne også nødvendigt, hvis vi skal opleve 95% målsætningen om, at en ungdomsårgang også tager 95% af en ungdomsårgang også tager en ungdomsuddannelse. Vi har i Aarhus udviklet et 23-punktsprogram, for at vi også når det mål. Og her passer Danmarksmesterskaberne i Skills, som får i hose, så også derfor er jeg rigtig glad for, at vi kan overtage værtskabet næste år. Det har været spændende at være her. Det har været spændende at snakke med nogle af jer, der har deltaget i konkurrencerne. Og jeg synes, I har grund til, som jeg allerede har sagt, at være stolte over det, I har præsteret. Jeg glæder mig til at se rigtig mange af jer næste år i Aarhus. Tusind tak skal I have. Ulla, igen har du armene over hovedet. Der er så mange gæster, som der aldrig har været før. Ja, jeg har aldrig oplevet noget lignende. I går der havde vi 11.500 igennem etablissementet her. Det er jo fuldstændig fantastisk. Og det er det samme med ansat, som var på 3 dage sidste år? Sådan ungefær i hvert fald. Ja. Sidste år var der 14.500, men vi er op over de 18.500 nu for de første 2 dage, og så må vi se, hvad i dag byder på. Men må ikke vi runder de 20, det tror jeg. Men det har vel også betydet noget, at alle fagforeninger, alle organisationer, skolerne, og I har været meget aktive? Jo, selvfølgelig. Altså, vi har jo prøvet på at gøre det her til en begivenhed, som folk ved er her. Det skal jo ikke være en velbevaret hemmelighed. Vi vil jo gerne have byen og landet og skolerne og alle mulige mennesker til at komme og se det her, fordi vi vil jo så gerne eksponere erhvervsuddannelserne og alle vores dygtige elever, ikke? Og så er det så andet år, I laver det. Det vil sige, at dem, der har været med sidste år, de ved, at hvad de kan gøre hvad, og vil gøre, og gør væsentligt mere, end de gjorde sidste år. Ja, altså sådan er det jo, at der har været langt mere ro på den her gang, fordi vi ved alle sammen, hvor vi skal lande med det her. Altså, hvordan konkurrencerne skal være, hvordan de skal bedømmes, og alle de der ting er der jo fuldstændig styr på. Opstilling af stand osv. osv. Så det har været meget, meget nemmere i den her omgang. Der er 27 fag, og så er der 8 demonstrationsfag. Demonstrationsfag, hvad vil det sige? Jamen det vil sige, det er et fag, der af en eller anden grund ikke ønsker at deltage i konkurrencerne, men godt vil være med til at vise faget frem. Og det kan skyldes, at man har valgt den løsning, fordi man godt lige vil prøve smage det lidt, eller det kan være, at faget er så lille, at det ikke rigtig vil give mening. Altså stukatørerne, der er uddannet vist en om året, eller noget i den størrelseorden. Der er jo ikke rigtig nogen at konkurrere med, man konkurrerer jo ikke med sig selv. Så det kan være det, eller det kan være, det er et meget maskintungt fag, som gør, at vi ikke kan flytte det ind. Altså vognmalerne ville jo gerne, men det at få en kabine ind her, det koster jo 1 milliard millioner, ikke? Så det kan ikke. Men tækkemændene var med sidste år som demonstrationsfag, og i år har de 3, der går og kæmper. Ja, det er fantastisk. Altså, det er jo simpelthen fantastisk at få eksponeret sådan et fag, som vi alle sammen kender. Vi ved jo alle sammen, hvad Stråtækt Hus er for noget, men hvordan bliver det lavet? Og det har der virkelig været mulighed for at se her, ikke? Det er fantastisk. Og de dyster jo på livet løs, og jeg kan se, at der er knald på dernede lige nu, for nu skal de jo være færdige, ikke? Slagterne over NNF, de vil meget gerne med til World Skills. Hvad kræves der for, at de kan komme det? Ja, der kræves jo, at der er flere lande, der vil være med, og det er jo sådan set den opgave, slagterne har, at de skal prøve at finde nogle andre lande, som også har den interesse.
Og det burde der være i hvert fald i det europæiske, på det europæiske kontinent, fordi der har man jo slagter, og man har jo delikatesser og convenience food og alle de der ting. Så det er deres opgave lige i øjeblikket at finde nogen, der vil lege med dem. En grund til, at det er så populært, også blandt skolerne og lærepladserne, det er, at der har været nogle verdensmestre imellem, som går rundt herover sådan og hæber lidt på dem. Det er rigtigt. Vi har jo verdens bedste murer, verdens bedste maler, som bor her i Danmark. Og så har vi en karosserismed, der har fået sølv. Og de har jo været her, og de har jo holdt oplæg og foredrag for folkeskoleelever og erhvervsskoleelever og for hvem der ellers havde lyst til at høre om, hvordan man bliver verdensmester og hvordan det føles og sådan, og hvordan man forbereder sig til det. Og alle de der ting har de jo fortalt alle om her i løbet af de dage, vi har været her. Og nu skal de så, når vi når hen på dagen, så skal de overrække præmierne til de nye danmarksmestre. Det bliver jo fuldstændig fantastisk. Så faglærerne, det har jo også betydet meget. Faglærerne har opfordret deres elever til at komme over og se, sådan at hvis de til næste år skal være med i DM i Skills, at så er de, så ved de noget mere om det, end bare lige de læser om det. Ja, det er rigtigt. Altså, det har man gjort dels for, at hvis der var nogen, der havde interesse, så de ligesom kunne se, hvad det var, det skulle ende op med, altså hvad det var, de skulle gå i gang med at træne. Men der er jo også nogen, der er så tidlige i forløbet, at de måske ikke er helt afklaret om, hvad vej de skal gå. Og der kan det jo også være rigtig, rigtig godt at få sådan en en-til-en oplevelse at se. Nå ja, men altså, der er jo flere typer snedker. Der er både bygningssnedker, møbelsnedker, maskinsnedker, ikke? Og det kan jo godt være, at man er lidt i tvivl om, det skal være det ene eller andet. Her, der kan man så se, hvad det er for noget, ikke? Så har der været en skolekonkurrence, hvor folk lige tænkt, hvorfor holder så mange busser udenfor? Ja, det har været helt utroligt. Vi havde 36 hold fra lige så mange folkeskoler, som deltog i en konkurrence i går, som en konkurrence, som har et meget, meget praktisk islet, men den kræver ikke, at man er faglært eller noget i den retning. Det er noget med at samle en vandlås og sådan nogle ting. Og det foregår altså på tid, og de går op i det med liv og sjæl, og det er simpelthen en af de sjoveste konkurrencer at se, fordi de hopper, og de hyler, og de klapper, og det er fantastisk. Og de der, så har de jo deres kammerater med, de sidder jo op på rækkerne der. Og der er jo en roen og en skrigen og en huden og en hæppen, og det er simpelthen så livsbekræftende.
Velkommen til Odense. Velkommen til DM i Skills. Det er en stor fornøjelse at lægge byens rammer til et sådan arrangement. Og det er jo i sandhed et praktisk uge at se alle jer her. Kan vi give en stor hånd? Det gør vi fordi, at I sidder her og er det praktisk uge, så er det fordi I jo er de bedste blandt de bedste. Det er derfor, jeg er her i dag. Vi skal være sammen i 3 dage. I skal dyste og konkurrere inden for hver jeres fag. Men I er også bærer af en meget stærk dansk kultur og tradition. Håndværk har i sandhed altid været en stærk støtte for udviklingen af det her samfund. Bragt kvalitet ind i vores hverdag, i vores erhverv og det her samfunds udvikling. Det er det, I bygger videre på. Og vi ved jo, at samfundet, også som vores, flytter sig, udvikler sig og rykker sig hele tiden. Teknologierne, udstyr, materialer og måden at gøre ting på, udvikler sig hele tiden. Vi bliver stadig bedre, stærkere og dygtigere. Og det er I symbol på i dag. I sidder nu på toppen af den historie, der er bygget op omkring hver af de fag, I repræsenterer. Det skal I være stolte af. Det er vi glade for. Det er det, der har bygget Danmark igennem årene. Det bygger I videre på. I skal dyste i national konkurrence, og de allerbedste af de bedste skal så også ud i den internationale konkurrence. Vi ved, også med erfaringen fra sidste år, at også internationalt gør dansk håndværk sig rigtig godt, fordi vi har den lange tradition. Og vi har vores skoler, vores uddannelsesmiljøer, som er på et meget højt niveau. Det er også dem, der er med til at rykke sig og flytte det her samfund hver gang, der er udvikling på vej. Derfor en stor tak til dem, der i hverdagen lægger ryg til at sikre jer, at I får de bedste uddannelser, skolerne, uddannelsesmiljøerne, underviserne, og også det samspil, vi har i det her lille land, nationalt, regionalt og lokalt. Det er det setup, vi er rigtig gode til, og I er så stjernerne i dag for hver jeres håndværk. Så lykke med, at I kom hertil. Rigtig god fornøjelse i Odense. God konkurrence, og lad de bedste af de bedste vinde og komme ud og repræsentere. Og dermed er I ambassadører for alle de andre unge, der er på vej ind i uddannelsessystemet. Rigtig god kamp og god fornøjelse, og velkommen til Odense. Ja, der kommer meget mere om de her fantastisk dygtige unge mennesker, og I kan se det her på kanalen på forskellige tidspunkter. Og I kan også gå ind på vores hjemmeside, som hedder Fremtidens Guld, og så trykke på linket, der hedder YouTube.